de der damekjole manchetter, det handlede om, og ikke noget som helst andet. Stillingen nu, 3-2 til hold A. Der er ikke nogen afgørelse. Næste år på tavlen. Det kan blive uafgjort. Ja. Der står lokkemaskine. L-O-K-K-E maskine. En lokkemaskine. Det var noget, børnelokkerne havde i gamle dage. Lokkemaskine. Ja, Preben. Fortæl os om lokkemaskine. Det er nemlig meget godt, det her. Vi kender alle sammen det uhøviske ord, en rigtig maskine. Ikke? Om en stor dame. Nej! Ja, det står ikke her. En rigtig maskine. Det var en stor dame, og i det gamle København var det især i kvarteret omkring Klærkegade. Er du født der? Nej, men jeg er opvokset lige. Nå. Omkring Borgergade, så det Nå. Var meget godt. Grete, det vil så interessere dig at høre det her, for det er nogle særdeles tjenestevillige damer, som mod betaling lod leve lystne herrer komme ind og se deres små hemmeligheder. Mm, ikke? Dem har vi mange af. Ja, det er det. Og sådanne damer er det lette kavaleri. Kavaleri. Men betydelig omfang. De sad i vinduerne som lokkemaskiner. Ikke for at lokke disse her let levende herrer. Nogle kæmpe vinduer. Kom ind og se de sad der som lokkemaskiner. Det hedder i en gammel revyvise af Anton Melby. Hun havde figur som en gine. Hendes far var på Sundholm, og moren var lokkemaskine. Ikke? Altså, en lokkemaskine, det er altså en uartig dame af anselig omfang. Ja. Skal vi gå videre til Søren Pilmar? Ja, det er mig. I gamle dage... Der var en gang, det danske folk var ikke... Jeg husker... Det er tydeligt. Som det var i går. Nej. Lokkemaskine, det var i gamle dage det samme, som Carmen Køller sagde i dag. Hvad? Ingen reklame. Maskinen til at sætte lokkerne med. Ja. Altså, man først så fik man papillotter, eller papillotter, hvad hedder det, ikke? Og så fik man sådan, man sad der, ikke? Så har man ligesom Per siddet i hjælpen hele formen, den lidt undskyld ærlinge til det. Ja, du har ikke siddet. Så får man sådan blot slag på, ikke? Og så fra en femina, så sidder man sådan... Med sådan en hjelm over hovedet, der møder jeg Erling, hver gang vi kommer til fodbold. Sidder der sådan, ikke? Og læser. Så siger jeg, hej Erling. Så går der et stykke tid, så siger han, hej Søren. Så siger han, hvorfor hilser du aldrig Søren, der har snakket til ham en halv time? Men nu, i gamle dage, der hed det altså en lokkemaskine. Man støder på det i et tidsskrift, der hedder Vore Damer. I 1921 en annonce for førende damefrisør fra en førende damefrisørforretning, der anbefaler det kredsende kvindelige publikum at få håret sat med de nye importerede lokkemaskiner, der giver en veritabel forvandling af selv det mest genstridige hår. Var det noget? Ja, det kan være, det selv. Hvad med at prøve det selv? Nej, for jeg har jo set resultatet. Ja, det er utroligt, hvad man kan tjene sin løn ved her, hva'? Får du penge på det? Ordentligt gønne. Så har jeg tabt en kasse bajer. Grete, har du noget at tilføje? Ja, jeg siger, at vi skal over i syindustrien. Altså det at lave huller, det er nemlig en meget kompliceret sag for nogen, Per. Og men man har altså et hjælpemiddel. Det kan anvendes både til stoffer og meget andet. En så til stoffer og til mange andre ting, og ja. det hedder en lokkemaskine. Det kommer det tyske ord lok, altså en hullemaskine. Lokkede lady. Ja, ja, en lokkemaskine. Er det en uartig dame fra det indre København? Ja. Eller er det et krøllejern? Lad være at lade, som om du ikke kender det. Eller er det en hullemaskine? To gange. Kom ind. Ikke altid. Farvel. To sekunder. Hvad siger I så? Det er svært, den her, hva'? Ja, det synes jeg. Den der Prebens luder der, den tror jeg ikke på. Nej, det gør sluder, jeg ikke. Prebens luder, mener jeg. Prebens luder, tror jeg ikke på. Nej, det synes jeg, men de to andre, de er jo rejse. De er begge to. Kunne godt og den der, hårmaskine der. Jeg tror, jeg er lidt på Grete. Ja, det er altså også med det med lokken med tyske hovedmaskinen. Ja. Den tror jeg også er rigtig. Ja. Jeg tror, vi skal tage den. Ja, jeg synes, man bliver samlet sammen. Ja. Jeg er lidt på Søren. Ja, ja. Men ved du hvad? Jeg ved ikke rigtigt. Det vil vi
yder på. Ja, ja, fordi vi er to mod en. Vi er nemlig to mod en, så vi siger Grete her. Ja. Så I siger Grete. Ja. Grete, synk op med kortet og vend en gang. Og lad os se, hvad der står. Fiktum! Ja! Ja, hør på os. Det var nemlig fuldkommen korrekt en lokkemaskine. Det er, ifølge ordbogen, en hullemaskine. Ja, ja. Ja, sådan var det. Og ikke noget med krøllehjernet eller noget som helst. Men til gengæld, så siger de nøgne tal her foran, at hold A har vundet med 4-2. Tillykke. Og jeg tror, at vi med det samme skal sige tak til deltagerne i aften. Tak til Henrik Krogsgaard. Solbjørn Højfeldt. Og til Per Pallesen. Og også tak til hold B, trods hullejern og det hele. Søren Pilmark. Rette Søn. Og Preben Christensen. Ja. Vi hørte igen en strøm af forklaringer. Nogen gik i den rigtige retning, men de fleste var så udpræget rene evier. Ja, ja, verden vil bedrages, men gør der noget, når det bare er for sjov som her. Tak for i aften.